Hej og velkommen til Will It Break med en toiletswupper. Så det er det bedste, hvor vi tester, om den vil gå i stykker. Og det er lige meget, hvad vi gør. Først, slam! Inden du skal i min tur. Ja. Så Nu er der noget, der flækkede. Vi fik et hold i den. Så et will break. Hvis du stemmer den direkte ned i hjørnet. Stop det der, Ben 10. Hvis du nu vil udlægge den her. Du har et hjørne her. Vil det virke? Min tur. Køb jeres toiletbørste hos Aldi, det er god kvalitet. Og det koster kun 5 kroner. Hvor kan jeg bælge? Nu har officielt udlagt din holder. Der er jo kun toiletwupperen tilbage. Det er også godt, fordi... Ja. Du er ikke din vilje. Ja, nu skal Kom nu, udlæg den! Jeg prøver! Og hvis man ikke kan ødelægge den, så er det også en ret god kløpind. Men vi skal udlægge. Er I klar? Køb hos Aldi i dag, de koster kun 5 kroner. Du er sindssygt.